Okay, den her video, den rører nok først op, øh, jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg sidder med hente på, den vi rører nok først op den 3. januar i der omkring, men jeg har alligevel behov for at lave den her video, hvor jeg generelt gerne lige vil snakke lidt omkring øh, Arsenal, omkring Premier League, øh, Liverpool, Liverpool, Newcastle, de er 5 point foran i ligaen, nu har jeg lyst til at sige, øh, Arsenal er helt nede på en, en 4. plads, er jeg ret sikker på, vi kan da lige øh, gå ind og tjekke det her live stilling for den sags skyld, vi har altså Liverpool på første plads med 45 point, så 42 Astavilla, øh, City på 40 og Arsenal på 40 Og City altså lige har en ekstra kamp Ja, yeah. hvad er der sket? Øh, fordi Arsenal lige pludselig har tabt to kampe For at nu at gjort på Anfield Og så taber man selvfølgelig også den her til Astavilla Men det er altså de her to, jeg rigtig gerne vil have i fokus Vi har snakket rigtig meget omkring øh, West Ham kampen Ikke fordi vi bør komme så meget ind på den Det er nok bare all in all, hvad jeg tænker Men nu taber man altså også på udbanen til fu øh, Fulham Og det er kritisk Og der er... Så mange ting, jeg kunne fortælle, at jeg er frustreret over, og så mange spillere, jeg er så skuffet over i de her kampe, og generelt set nok hen over sæsonen, det er jo nu, man nok ekstra lægger mærke til det, i og med, at vi er øh, i en dårlig steam, så er det klart. Så, øh, nogle gange, så tænker jeg, at det går, altså sådan, når du scorer de her sidste minuts øh, scoringer mod Luton, mod United, mod... Øh, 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 hvad, fanden har vi, hvad fanden er vi egentlig? Eller, vi, vi, har gjort det mange gange. Jeg kan ikke, lige nu kan jeg jo bare ikke lige huske det. Everton away, tror jeg også, vi gjorde det. Og lidt af hvert, ikke? Altså, så har man tænkt sådan, Nå, okay, præstationen var måske ikke så god igen, men, men vi formår at vinde, så fuck det. Lige nu, der går resultaterne ikke med os, og spilmæssigt heller ikke med os. Um og jeg har mange spørgsmål, fordi at det hold, jeg så i sidste sæson fra Arsene, siden, måske i slutningen af sæsonen, også på grund af nogle skader, det var så direkte, og det var så hurtigt, og det var så flot, så hvorfor er man gået væk til det? Og jeg har oprigtigt kun en logisk tankegang til det, og det kan godt være, at jeg kun har den tankegang, fordi jeg er Arsenal-fan, og det kan også godt være, at jeg har den tankegang, hvor det er et udelukkende håb om, at det her det er den logiske tankegang. Problemet er bare, at den her... Øh, opgave eller tak, taktisk ting, man har valgt at sætte op for sæsonen, jo tydeligvis ikke virker i og med, at du taber til West Ham hjemme, og du taber til fuld af måde nu, så ligner det noget, der ikke virker. Og det er meget dejligt for os at nu, at vi har en, en, nu har vi lige en FA Cup her, men cirka en 20-dages pause for Premier League, hvor man lige kan reset og lige tænke over tingene. Den eneste grund til, at jeg øh, kan se, at Arsenal og Arteta er gået ned i tempo i den her sæson. Selvfølgelig så har man også fået nogle nye spillere. Det skal man selvfølgelig også putte i mente. Nu har vi så spillet sæsonen i 4-5 måneder, så det burde bare ikke være undskyld længere. Den eneste grund til, at man ikke starter ud med firepower, som man gjorde i sidste sæson, og ikke gør det i den her sæson, det skulle udelukkende være, fordi at man gerne vil undgå skader. Og man gerne vil undgå de store skader. Så Igen, jeg siger ikke det her, der. er, åh, oh, det her, det er det, der sker, så bare roligt, Arsenal skal nok blive maskiner i foråret. Det siger jeg ikke. Jeg siger bare, at hvis der endelig skulle være én tankegang, som faktisk er okay logisk, som gør, at vi går så meget ned i tempo, som vi er, så skulle det være det, at man ligesom prøver at sænke tempoet, ikke er så aggressiv, og spiller mere kontrolleret for at spare kræfterne, mindre skader, og så til foråret skruer op i tempo. Det er den eneste logiske tankegang, der er. Og hvis det ikke er tankegang, så ved jeg ikke, hvad det er. Og nu, må man jo så, altså, nu er vi så også bare noget punkt, hvor at du har gået så meget ned i tempo, øhm, og du går så meget ned i form af direkthed, at du taber sådan nogle kampe. Du må ikke gå så langt ned i tempo. Arsenal er død sygt at se på lige nu. Det er kontrollerende. Og man spiller den godt ud udefra eller bagfra, og alt det der fisk, og det er så fint. Men der, der bliver ikke skar. Altså, hvorfor er det, at vores kreativitet og vores opspil er så meget afhængig Og der snakker jeg det offensivt, altså når vi er på modstanders Spanien, Hvorfor, skal det være, hvorfor skal vi være så afhængige af, at Gabriel og Saliba kræver vores chancer nærmest? Det er, 8 ud af 10 af gangene, hvor vi skal lave et angreb, hvor vi skal sætte os op til en chance, der er det Gabriel, vores fucking forsvarsspiller, dude, der skal afgøre det. Eller altså, ligge en afgørende bold, som gør, at vi sætter et godt angreb i gang. Sådan skal det bare ikke være. Især når du har sådan nogle spillere, der jo godt kan afgøre det selv. Så har du så en som Martinelli, og jeg snakker om ham også i sidste video, jeg lavede omkring Arsenal. Hvor er det Får fucking frustrerende at se en spiller som ham, med den fart han har. Hvorfor fanden er han så ikke mere direkte? Han gør det måske én gang i en hel kamp. Hvorfor er det, han ikke gør som ligesom sidste sæson? Hvorfor er han ikke bare direkte? Hvorfor udfordrer han ikke bare hver gang? Manden, han tror legit, han er en Jack Grealish. Og det er ikke for at tale Jack Grealish sted og begynde at hate for ham eller noget. Grunden til, Jack Grealish gør, som han gør, det er, fordi han har tydeligvis ikke farten. Martinelli, du har farten. Du har måske ikke lige så meget, øh, øh, hvad kalder man det? ball knowledge, eller boldviden, eller hvad fanden man skal kalde det, ligesom Grealish måske har, fordi Grealish er måske klogere, øh, det bliver han også nødt til at være, når han har den far, han, så han har som en kandespiller, men Martinel, du hurtigt, direkte, så for helvede, så brug det dog, øhm, jeg er træt af at se, at Saka og ham, de rører ud på de her, altså, de skal nærmest gå om bag stregerne, så langt skal de ud åbenbart på kanterne Og de bliver slet ikke nok involveret I forhold til at det var dem der scorede vores fleste mål I sidste sæson Det var Martinelli og det var Saka Så hvorfor fanden er det lige pludselig At de skal ligge derude Og kysse med den sidelinje Når vi tydeligvis ikke har nok inde på midten Til at kunne skabe det Du har ikke en konsistent øh, nok striker En Rissus eller en KT eller andet de, øh, de er bare ikke kyniske nok Så derfor så skal de ikke ligge derinde alene og skulle afgøre kampen, så har du en Declan Rice, som gør sin ting, og han gør det godt. Men det kræver også, at for at Declan Rice er god, så kræver dem op foran ham, at de gør deres ting. Og det gør de bare ikke lige nu. Ødegård, jeg synes faktisk, at han har været øh, god i de her kampe, og han er nærmest den eneste, der kan øh, se sig tilbage og være, finde det acceptabelt, det han performer at det må, hvor alle andre, jeg synes simpelthen, det er grotesk, og jeg synes, det er ærgerligt, at man vælger at smide det, på den her måde her Når det er så sagt Det er ikke fordi at jeg sidder her og siger At Arsenal har smidt uh, titlen væk Og vi skal ikke kæmpe med om titlen Og bla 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 Fordi vi så selv i sidste sæson At helt hen til marts Var Arsenal foran med 8 point Og City formåede at hente os Jeg er også med på at Det er selvfølgelig også City Men det er bare sådan Det er ikke fordi man skal gå sådan total i panik Over at man er 5 point efter Liverpool Men man tænker virkelig At her om 20 dage Når Arsenal de spiller Premier League igen Som jeg by the way skal over og se Så der må Arsenal godt lige være lidt bedre øhm, Der møder man Palace hjemme hvis jeg ikke ser noget forbedring der, eller bare et eller andet, der sker noget. Og så en anden ting. En helt anden ting, ikke? Arteta. Når vi kommer foran 1 nul så er det fældre. Vi kontrollerer alt det fisk der. Vi Når vi kommer på 1-1, der sker ingen reaktion. Vi er stadig langsomme. Vi prøver stadig at spille kontrollerende. Så kommer vi bagud 2-1. Okay, nu spiller vi direkte. Hvor du... Der står 1-1 et, et i anden halvleg, og det er en kamp, vi skal vinde. Så begynder du at spille direkte, og du begynder at spille hurtigere. Når du spiller mod et hold, du er meget bedre end, så gør du det, når der står 1-1. Så gør du det ikke, når du er bagud 2-1, og skal til at kæmpe og til at lave om i taktikker, og jeg ved ikke hvad, hvor du skal til at hive vores højrebakke ud, og så tage en ekstra kantspilleren, og så spille sådan noget 3, 2, 4, 5, whatever, hvad end man vil kalde det. Det er ikke først, når du er bagud 2-1 efter at have været foran. Ej. Ej, hvor er det frustrerende, fordi jeg føler jo egentlig, at vi har et hold, der skal performe bedre. Altså, vi har, vi, har, vi har, vi har kastet nok penge i det, og der er blevet taget nogle store beslutninger den her blandt andet med en rejer på mål, og jeg synes bare stadig ikke, at han har haft noget kampafgørende, der viser mig, det er ham, der skal stå på mål i stedet for Ramsdale. Han gør nogle fine ting, ja, men det er bare sådan, jeg sidder og kigger på det og tænker sådan, de der ekstraordinære redninger, dem har han ikke i sig. Og det føler jeg, Ramsdale har, og det føler jeg, det er dem, vi har mere brug for, end det måske rejer tilbyder det er bare min mening. Øhm, ja, det er super frustrerende. Altså, jeg, øhm, jeg, skrev det på Twitter, og der var en, der skrev sådan, hvad er løsningen med og helt ærligt, jeg, jeg ved det ikke lige nu. Altså, det skulle være back to basic, og så fucking spil noget hurtigere, og spil noget mere direkte, fordi vi har set, at de kan gøre det. Man ser, når man kommer bagud to mod Fulham, vi ender med at uh, tabe kammer, vi skulle ikke nogen mål, whatever, ikke? Hey, så ser du, at vi kan jo godt spille hurtigt, og vi kan godt spille direkte, så hvorfor hvor fanden gør vi det ikke? Tag nu bare chancen. Jeg er fucking ligeglad nu. Jeg er ved at være træt af der, kontrolleret fis her, og nu er vi nået helt andet til fucking januar, og det er der stadig, og det er færdigt. Men nu skal vi simpelthen gå ind, i en, uh, nu, nu er vi stadig i vinter, men I ved, på den anden halvdel af sådan, nu, nu skal vi simpelthen gå ind i en steam, hvor, hvor det hedder godt fodbold, og det hedder direkte, og det hedder hurtigt, fordi det kan vi spille, og det er vi spiller, så gør det nu for helvede. Øj, og jeg er med på, at ændringer, ændringer, Rise, Kajavos, alt det her fisk, man skal lige vende sig til dig, det er fint nok, men nu har man spillet en 4-5 måneder, og man har, vi har endda vist det i Champions League, så hvorfor fanden gør vi det ikke i Premier League, og ja, Jamen der er, så meget, der er så meget jeg kunne sige omkring alt det her sådan. Jeg ved ikke om der skal ske noget i januar Jeg tvivler lidt på at der kan ske noget i januar øhm, Ja jeg tror altså Det er også bare det der med at Når igen vi, jeg har snakket om det før Men når Saka bliver opdækket af to eller tre mand Så skal der da være noget plads Der skal udnyttes Og det er der hvor en Ydegård skal, skal ind Og som man så mod West Ham Ydegård jo 30 chancer I den kamp hvor fem af dem nærmest skal være mål men spillerne er bare ikke kyniske nok og på toppen, i form af Jesus, øh, i form af Saka faktisk også, i form af det hele, så pladsen skal ligesom udnyttes, og det synes jeg ikke, den bliver. Og så ender det med, at vi bliver forafhængige af Saka, og vi kan ikke være forafhængige af Saka, når manden han bliver opdækket af to-tre spillere. Så spiller hun over til Martinelli, så er han en mod en, og manden han leger, som om han er Jack Grealish, og leverer den tilbage igen til Gabriel. Og så kan Gabriel kræve et eller andet, og det fungerer bare Hvis man er en mod en, og du er Martinelli, og du er Saka, så fucking tager den mand? Det skider jeg på. Det er godt bro. fordi de begge to er gode nok til det. Ja, øhm, yeah. så der er ikke så meget at sige. Nu har vi lige kommet mod Liverpool. Jeg har ingen forventninger der faktisk. Øhm, jeg synes, det er lidt kritisk, og jeg håber at se ændringer. Nu skal man sikkert til Dubai eller et eller andet, og have sådan lidt en uh, kvart preseason, Og der håber jeg virkelig, at det er et godt sted, hvor Arsenal lige kan reflektere, hvor Arteta også kan reflektere. Fordi spillerne har ikke gjort det godt nok, men trænerne har fandme ikke gjort det godt nok, fordi gameplanen virker Tydeligvis ikke. Folk er begyndt at læses for let, øhm, og det er blevet for nemt at dække op, og når man spiller så langsomt, og folk kommer tilbage, så kræver det så, når du endelig får chancen, du er kynisk nok, og der har vi bare ikke kvalitet nok til det overhovedet. Øhm, så der skal ske ændringer. Der skal virkelig ske ændringer, ellers så, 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 så ser det sgu skidt ud, i hvert fald i forhold til at skulle kæmpe med om tilland. Så, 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 så er vi der bare ikke, tydeligvis jo. Øhm, ja. Det var mit uh, rent omkring uh, Arsenal. Jeg kom ud med, med lidt af hvert. Fandt jeg en løsning på det? Nok ikke. Jeg har prøvet lidt at komme ind med nogle tanker gang. Lad mig høre nogle kommentarer for hvad I synes om de forskellige ting. I kunne godt lide det her sidst, så jeg tænkte, lad mig da åbne op om mine følelser igen uh, omkring det. Der er nogen, der vil sige, at jeg er biased og siger, at Martinelli og Saka er gode nok, det er det ikke. Ja, shut up. Okay? Prøv at, alt det der med at sige sådan, at man er biased og alt muligt. Så hører jeg Shut your bitch ass og Jeg tror, alle godt kan blive enige om, Martinelli er god nok til at kunne tage en en mod en mand, og Saka også skal være bedre. Uh, whatever. Ikke? Altså, så... Lad mig høre noget i hvad I synes. Den eneste logiske tanker, jeg skulle have, det var omkring det der med skader. Det var egentlig bare, at man havde sænket tempo for det. Men igen, når du sænker tempo ned på, at du taber kampen, så virker det tydeligvis ikke. Så bliver du nødt til at gå tilbage. Og man bliver nødt til at reagere. Reagere. Fordi det det, vi gør. Det er det, jeg tæt, tæt gør. Han reagerer der yeah, ikke på tingene lige nu. Han lader det bare køre og køre og køre. Stop dog den fucking bil nu. Og så tjek motoren. Gør et eller andet for helvede. Jeg har bare brug for at se en ændring. Jeg har brug for at se, at man prøver at lave en ændring. Øhm, og det håber jeg virkelig, jeg kommer til at se, når jeg skal til Emirates i, øh, den 20. januar igen. Øhm, så ja, yeah, nu har jeg vist snakket nok. Nu har jeg skændt mig selv nok. Øhm, kan jeg det godt? Og så skriv en kommentar for øh, jeres mening omkring det hele. Hvad skal Arsenal gøre for at Come back on track. Hvad synes I? Hvad synes I, der ikke har fungeret for Let me know. Og så øh, synes så vi bare i næste video. Peace.